Yes, så er vi ude at køre i elbil. Nu tester vi accelerationen. Kom så, Bjørn. Hold kæft, det er sjov, mand. Det er da mega sjovt. Jeg tror ikke, det var herinde, vi skulle køre ind, var det det? Jo, det tror jeg godt. Var det det? Var der ikke en anden bane derinde? Det kan jeg ikke finde ud af. Det kan jeg heller ikke. Jeg kan ikke finde ud af det. Der holder en. Dyt der af ham. Så er der bare lige den hurtige bane her. Kan du ikke lave en håndbremsevending eller sådan noget? Sådan der. Yes, mand. Så kører vi. Okay, det er mega fedt, det her. Du har også Hollywood-dæk på. Okay, det er fandme sjovt. Den kører skide godt, den gør. Den er da Og det kører bare det her. helt vildt fint. Vi tager lige en ekstra. Det kan sgu lige en omgang til. Det gjorde de andre også. Vi bliver bare smidt ud lige om lidt. Benhældet med snart de andre. Sgu da rimelig rap i replikken. Så. Det er fandme funny.